Halløjsa folkens, og velkommen til endnu et fantastisk afsnit her i Subnautica. Det er AP, og som I kan se, så står jeg inde i min base og holder øje med akvariet. Der er kommet godt gang i den her. Airsaxene der, de producerer en masse. Nu er der fire igen. Jeg har lige været inde og høste og lave lidt vand. Har tre flasker her. Har også lavet noget saltet fisk og har taget en ekstra powersel med. Fordi i dag, der skal vi udforske det her signal, eller den her besked, vi fik, at der er nogen, der har meddeler her, at der er blevet fundet noget land ca. 750 meter syd for der, hvor skibet styrtede ned. Bliv sammen og mød hinanden der på det aftalte mødested. Og det ved jeg ikke rigtig, hvor jeg er henne, men så vidt jeg kan forstå, så skal jeg i hvert fald have min Seamoth, og så skal vi syd på. Spørgsmålet er bare ligesom, hvad der er syd her. For jeg har ikke rigtig noget kompas, jeg har ingenting. Så vidt jeg kan forstå, jeg var simpelthen nødt til lige at tjekke og dobbelttjekke med et kort. Så tror jeg, at syd, det er denne her vej, cirka. Så tanken er nu, jeg tog powercell også med, så Seamer, den har noget ekstra strøm. Men tanken er nu her, at vi sætter kur, vi slukker lige lyset, går lige op og kigger igen, om der er nogen, der styr på, hopsa. Og så håber jeg, at vi ligesom kan se, når der er noget land i sigt af en anden art. Nu kan vi starte med lige at køre ned ad vandet og finde retning med. Hvor er det den her retning? lad os prøve at se. Jeg ved ikke, om der er en verdens ende, eller hvad der sker, hvis man kommer helt ud. Men lad os nu lige prøve at sejle den her vej, så se om... Wow. Der er altså virkelig mange uhyggelige lyde i det her. Det er noget værre noget. Nå, lad os se. Jeg håber, jeg holder kurs nogenlunde. Prøv lige at kigge mig lidt omkring her. Prøv lige at se den her. Wow. Holy moly, mand, den er stor. Jeg ved ikke, hvad der er for det, vi tager lige et screenshot. Sådan der. Ej, der er flere af dem. Wow. Jeg håber, de er venligsindede. Nu sejler vi i hvert fald lige forbi dem her. Ej, se nu alt det her. Jeg må hellere lade være. Jeg kan scanne ting, hvis jeg kommer forbi noget, men tanken er jo ligesom også, at jeg har tømt mit inventory, sådan, så hvis vi finder noget, så har jeg sådan set plads til også at få det med hjem igen. Så lad os nu lige holde fast i det. Så jeg skal ikke tage alt for meget med. Mindre der lige er nogle fragments eller et eller andet. Jeg skulle til at sige, var det ikke et fragment, jeg bestemte? Nej, det er bare noget sand. Wow. Hvad er det her for noget? Svævende sten. Hvad sker der? Den der shark. Hey, hold dig lige væk. Nå, videre. Hvad er det? Det er et æg af en eller anden art. Det skal vi heller ikke bruge. Ej, styr på kursen, mand. Så er lige op og kigger. Der hvor motoren er på skibet, og så bare sydpå. Det skulle så være, ja, lad os bare holde ved. Og så prøve måske at sejle lidt mere lige ud. Eller så er jeg cirka, nej. Ja, okay. Så vender jeg mig lige om, og så whoopty. Sådan. Øj, prøv at se der, hvor vildt det ser ud. Der er et eller andet på toppen også der. Er det en flydende eller hvad? Det ligner det godt nok. Ej, hvad er det der? Eller en hjerne, der sovser sig fast. Hvordan kommer jeg så op på øen? Ups.
Lad os lige prøve at komme ud og så kigge en gang til. Upsa, sådan der. Op igen. Der må være et sted, hvor jeg kan lægge til. Og der er en strand herovre. Jeg tror bare, vi tager stranden, ikke? Sådan der. Og så ud. Støder ikke alt for meget på grund, hva'? Nej, nej, nej. Perfekt parkering. Det er super godt. Wow. Det er da noget fastland, der vi noget af det her. Det er faktisk første gang, vi ser fastland. Skulle vi ikke bare bo heroppe i stedet for? Gider mig, kan jeg bygge et fundament heroppe? Det kan jeg godt. Ja. Lidt mærkeligt selvfølgelig at bo i tubes og alt muligt heroppe, men altså... Ups. Oh. Ikke habitatbilleren. Det var ikke den, jeg skulle bruge. Det var scanneren. Ups. Voxel shrub. Det vil jeg gerne have noget af. Hvad er det for noget? 4 stykker til voxel shrub. Hvor meget fylder det? Godt, jeg ikke behøver så have 4 med, men det er da meget godt. Så vi skal have scanneren klar. Så jeg går til højt. Næh, det er ned mod vandet. Jeg ved ikke, at far vild også på øen her. Det håber jeg ikke. Nogle træer. Sådan et kan jeg vel ikke plante dernede. Grop basket. Det skal vi også have. Yes. Skal vi lige se, om vi kan få sådan en med os? Yes. Hvad fylder de? Den store en. Det går nok, det går nok. Lad os se her. Bulbo tree. Yes. Ja tak. Jeg ved, om der er noget spiseligt. Det vil da egentlig ikke gøre noget. Kan vi også lige få sådan et... Man, det tager hurtigt pladsen der. Hvad er det her? Det ser også farvestrålende og flot ud. Lad os se her. Nej, der går jeg ud over kanten, ligner det. Ja, den vej gider vi ikke. Tilbage igen. Okay, vi må den anden vej af den anden sti, der var her. Det kan være, vi kan tage en genvej ind igennem. Her. Pick a pink cap. Det skal vi have. Det skal vi have. Kan vi lige lære noget om den også, forhåbentligvis. Sådan der. Pink cap. Speckled rattler. Udfatter meget flora og fauna her. Jeg håber da også, jeg kommer hjem med andet end en ordentlig omgang svampe. Det vil være at blive mørkt. Så kunne man måske have lært at bygge en lommelygte. Det ville da nok have hjulpet en hel del på det. Hop. Hjælp. Lommelygte! Heldigvis lyser de her blomster jo. En Jaffa Cup. Prøv lige at se inventoryet, om der står noget om de her svampebasser. Det er nogle seeds. Seed. Den der pink cap. Equip. Jeg ved ikke, om det er noget, man direkte kan spise. Det står der ikke lige noget om. Men jeg må da forhåbentligvis kunne bruge det til et eller andet. Der er der en sti her. Eller hvad? Jo, se nu her. Eller? Jo. Vi tager den ind igennem buskadset. Prøv nu at se her, hvad er det? Er det mine venner, der har været her tidligere? Exterior group. Et bid!
Det skal vi da have. Et exterior udendørs bid, eller hvad? Hvad har vi så her? En kartoffelplante. Yes, ja tak. Og Barbe Melon Plant. Yes, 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 yes. Ja tak, ja tak, ja tak. Tager vi lige en potato. Og en Barbe Melon. Åh, jeg kommer lidt problem her om lidt. Hvorfor står det sådan, at hopper mit inventory? Caution. Dehydration detected. Oh, der er noget vand. Den klarer vi der. Vital signs stabilizing. Måske lige en til. Okay. Så lad os kigge ind for her. NPDA. Haps. Alright, folkens. Så er jeg tilbage igen her. Ventede lige til, det blev lidt mere lyst, inden vi fortsatte ekspeditionen. Her står der et bord. Det har jeg scannet. Jeg har i hvert fald et bord. Så det skal vi ikke have. Er det det eneste, der er her? Hvad med? Spotlight? Nam. Kom så. Det er sgu da meget cool. Så hvad det er? Nå, det er bare hullerne der. Kan vi komme indenfor? Vi skal da i hvert fald derop, kan jeg se. Der skal vi måske bare op og kravle og hoppe lidt. Sådan der. Hvad med hernede? Nå, der er sådan en stige her. Ja, okay. Fair nok. Lad os kigge her. First aid. Ja, tak. Noget, der kan scanne... Living wall. Ja, tak. Haps. Det ser lidt medtaget ud, det her, ikke? Det kan jo ikke være noget helt nyt noget. Det må være nogle andre, nogen, der har boet her på et tidspunkt, fordi at... Der er godt nok stået der nogle år. Nå, hvad gør vi så? Det er noget deroppe også, ikke? Hvordan kommer vi så lige derop? Er det bare... er det bare bjergbestigning her? Ej, der må vi... Eller hvad? Ej, det kommer aldrig til at gå godt, det her. Den her vej måske. Det ligner lidt, der er en sti her. Sådan der. Og så måske igennem her. Noget, der kan scannes? Nej. Nej, det var ikke den vej, jeg ville. Jeg ville den vej op der. Det er svært at navigere her. Så er jeg fast i en tunnel. No. Sådan der. Kan vi vide. Kom, hop af ved, hop. Hey. Der er der noget stiværk. Og der er en bro og alt muligt derovre. Ja, okay, fair nok. Vi tog den bare sådan lidt ad hoc heroppe. Næh. Jo. Vi holder os i den her sti, og så lad os se om... Den her pink cap, den kender vi. Hopsasa. Wow. Nej, vi kan se vejen tilbage der. Ej, hvor cool. Spectral rattle. Ja.
Pinkab. Yes. Voxel scrub, det kender vi også. Hop, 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 hop. Måske vi husker at holde godt øje. Ja. Det er som om, at tingene gemmer sig lidt, dem vi kan scanne. Der, den kender vi. Åh, projektør, mand. Det bliver fedt at komme og sætte. Small map, men den kender vi. Plan part 2. Ja, tak. Kan vi vide, hvad den anden så er? Den ser lidt anderledes ud. Er det så plan part? Nej. Marble land. Har jeg ikke taget den allerede? Old. Hvad er den lyste scanneren? Er det stolene her? Blodbord, eller er det bare ruster ligesom her? Observatory fragment. Åh, det hele. Hold da ferie. Unlocked observatory. Har vi et eller andet her? PDA. Download data. Ja, tak. Det er som om min PDA, den er gået... Ja, den er gået lidt broke. Sort dag 32, det skulle der være nu her, ikke? Databank. Det kan også være det herinde. Data downloads. Det hopper og danser. Det må vi kigge på. Den der stol ser bare fed ud. Har jeg vidt i den? Sådan en med rygdelen og alt muligt. Lad os prøve at se. Observatory, yes. Chair, der er også en rygdelen eller sådan en hovedstøtte og alt muligt på. Det kan godt være, det er bare den, vi har. Det ser sådan ud i hvert fald. Okay. Den hedder vi. Hvad var det, der var? Kinesiske kartofler. Den har vi. Er der ikke mere? Vi har aldrig, de kan have gemt alle mulige skatte. Oj. Der er altså rimelig langt ned her. Dem kender vi. Whoop, ja. Nå, lad os se her, hvor det kan komme til den der bro der, det der Bulbo Tree. Nu skal vi også se, hvad vi kan få ud af. Oh, kom op igen, dem der. Det kender vi. Nu vil vi se, hvor den der gemmer sig i den sti derovre her. Den er jo cool nok, jo. Det er så meget fedt lavet. Har jeg set der flere her? De der urtekasser. En mink plant. Yes, ja tak. Haps. Der er nogen, der virkelig har plantet meget her. Jeg tror, vi har det hele. Det er sådan en helt urtehave. Wow. Godt hul. Klarer vi også. Den vej er min båd, ja. Lad os se her. Så jeg siger, den der base deroppe. What? Åh, der er sådan en lagune, man kan... det havde været meget cool at ligge til der. Det havde været lidt federe sted end der, hvor jeg endte i hvert fald. Er
så hvis man kan komme op igen, det kunne man heldigvis godt. Jeg kan ikke rigtig få noget overblik over den her ø, altså. Sådan der. Så lykkedes det endelig. Det tog en rum tid at finde den rigtige vej op. Og der blev også hoppet en hel del frem og tilbage. Men det skulle gerne være ved den anden. Den hopper helt vildt, den her. Flaske vand. Tak for det. En PDA. Ja. Ja, den tænder. Indoor. Haps, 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 haps. Ah, cool. Ej, hvor er det sejt. Hold da fedt, prøv at se her. Der er altså også meget god udsigt herfra. Vi kan se auroraen, og vi kan se til den anden. Det må tage noget tid at få alle materialerne heroppe og bygge den her ting. Det ser også lidt slidt ud. Jeg kan ikke engang lukke døren, men okay, stadigvæk. Dernede ligger vores båd. Jamen, det var det højdedrag. Det var der. Det var her, vi har været ude og kigge der på plantagen. Jamen, ikke dårligt. Lad os prøve at kigge en gang. Nogle lantern fruits. Bulb tree. Jeg håber jo, at jeg så kan plante det her i mine egne kasser derhjemme. Men ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt. Spændende tur. Der var ikke rigtig noget farligt her. Jeg havde ligesom også frygtet, at jeg skulle til at slås med alt muligt. Jeg ser, jeg tog den på et tidspunkt også ud over en ordentlig skrænd. Der skete ingenting. Ja. Det er mest et vandspil, det her, som sagt. Man kan overleve rimelig meget her op på landjorden. Der er ingen monster. Der er ikke noget som helst. Nå. Men tilbage til basen. Og så lad os da lige få bygget en enkelt urtepot eller to. Ses lige om lidt. Alrighty, folkens. Så er jeg tilbage i basen. Og jeg tænker ligesom, at vi skal prøve at lave en af de her urtepotter. Eller en af de her indendørs exterior indoor. To stykker titanium. Det skulle være til at fikse titaniumskabet. Sådan der. Og så exterior, interior. Åh, det er stort. Ellers må vi jo deconstruct det, ikke? Men jeg tænker, det kan stå der. Sådan der. Det ser meget godt ud. Og hvad, det kan have fire stykker. Sådan en der. Lantern tree. Ja. Potato, det lyder også godt. Ming. Ja, der er kun plads til to til her jo. Sådan der. Så har vi jo sådan set alt det her tilbage, så vi skal faktisk have en til. Jo, midlertidigt, så jeg tror, vi bliver nødt til at kigge på at omstrukturere basen lidt. Men indoor, lad os bare sætte den her foran vinduet. Sådan der. Jeg håber stadig, at man kan deconstructe de færdige ting, ikke? Jo, det kan man godt. Okay, så planter vi den, den, og den, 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 den. Sådan der. Så er det hele faktisk plantet. Ah, det ser hyggeligt ud hernede, hva'? hvor det dejligt, hvor det dejligt. Og min Seamoth har parkeret derude. Deroppe. Nu kan jeg ikke rigtig kigge ud af vinduet. Deroppe er den. Okay, det var godt, det var godt, det var godt. Alright, folkens. Men det var vores ekspedition til øen her. Det synes jeg sådan set gik meget godt. Vi har da fået noget mere med hjem i hvert fald. Også den der lampe. Spotlight. Den skal vi også lige have prøvet. Giv videre, om den bruger en masse strøm. Det gør den højst sandsynligt. Jeg tror, i næste afsnit, der skal vi nok kigge på udvide basen lidt og sørge for, at der kommer mere strøm osv. osv. Men i hvert fald, jamen, som altid, så skal du i hvert fald have tak, fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide, hvad du så husk at smide et like.
Og ellers så må du passe godt på dig selv, indtil vi ses igen. Tak for det i gang.